Hej, jeg hedder Nicolai Krag Ries. Jeg er redaktør for Alt Interiør, og i dag vil jeg vise jer det nye køkken fra Invita, som hedder Dark Nature. Naturen og det grønne liv er en kæmpe tendens i disse år, og vi tager alt fra naturen indenfor i boligen. Det kunne være alt fra den grønne marmor her på bordpladen til det mørke træ, vi ser på fronterne. Og i blanding af de her to materialer, så opstår der noget ganske magisk. Jeg skal også vise jer skabet herovre, hvor far har sin hjemmebar her. Og mor, hun kan lave te og smoothies til ungerne. Og når man så ikke gider at kigge på alt udstyret, så kan man bare lukke lågen her. Og så får man et helt stramt look på køkkenet. Herover ved vasken vil jeg også vise jer, hvor flot det er, når man holder farverne tone i tone. Så det grå armatur passer til den grå væg og det grå skab. Selv vasken her er også holdt i det grå univers, og det gør, at det bliver mere harmonisk og roligt at kigge på, end hvis der havde været forskellige ståloverflader. Elevatorskuffen her er en sjov detalje. Her kan du opbevare de små ting, som du gerne vil have lige ved hånden, men som du samtidig ikke har lyst til at kigge på. Og når du er færdig med at bruge dem, så kan du køre skuffen op igen, så du får et stramt look i dit køkken tilbage. Så alt i alt får du i det her køkken et køkken til de modige, som både vil have det stramme design, men også gerne vil have plads til at vise det flotte porcelæn frem og den personlige stil i køkkenet.